Malle, nu kører vi tun. Hvad var det, jeg skulle sige? Du kan fortælle, at jeg får lov at tage hul på den der sutteflaske med slik i. Vi har lige åbnet med vores fredagsslik, og det er sådan lige her sut. Og så ikke sådan sut, men sådan lidt slik-agtig sut. Og så har vi sådan noget kunder, og så dupper man den ned. Og det er begge to pink. Okay. Men hver sin farve slik pind. Det skal forestille en sut. Min er lilla. Min er pink. Og min er med kagedjørn og sammen med liv. Min er Minions. Smager det godt? Det er Minions. Så fik jeg lige alligevel lov at åbne noget af jeres fredagsslik. Carla, det er altså ikke til dig. Vel, Carla? Nej, der er altså fire på. Det finder mig. Og jeg kan godt finde mig selv, som jeg er i den slik. Hey, hvor er det? Jo, den er blevet revet her. Så jeg ser tegnfilmen. Og spiser slik. Er den god, Malle? Det var godt. Hej, Sofia. Ja, vi har desværre ikke fået nogen batterier endnu til at mæse tryllestav. Så det må vi lige have fundet, ikke, Malle? Det er stjerne. Den er så sej, og den var med i Barbie-bladet, ikke, Malle? Skal bare lige have fundet nogle batterier, ikke? Hvor må man trykke for at slukke? Hvad siger du? Hvor må man trykke for at slukke? Må jeg se? Jeg ved det ikke. Det ved jeg faktisk ikke. Det får vi at se, når batterierne er i. Skal vi ikke lige prøve at åbne tyggegummi? Og så kan du bare tage et af de der... Er det tennisbolde tyggegummi? Kom lige, Sofia, der. Sofia, vil du prøve at smage et af dine tyggegummi? Nej. Med tennisboldene? Hvorfor? Hun vil ikke. Det vil jeg ikke. Vil du hellere vente til i morgen? Så vil jeg godt. Fordi der er kun tre. Må jeg lige prøve at vise? Jeg synes simpelthen, det er så sej. Må jeg lige prøve at vise dem, Malle? Nå, der er fire. En, to, tre, fire. Der er også en op. Der er også en her. Men er det ikke sjovt, at det ligner tennisbolde? Og så er det tyggegummi? Mm. Ja. Ja. Jeg synes altså virkelig, jeg er spændt på, hvad de smager. Jeg synes, de er søde. Tyggegummi tennisbolde. Jeg prøver lige at åbne den. Er det min mor? Nej, det er mas. Jeg prøver lige at se, om jeg kan åbne en her. Ah, det kunne jeg ikke, Malle. Hvor åbner man den hen? Ja, jeg ved ikke lige, hvordan man åbner den. Det er lidt svært, ikke? Men jeg skal prøve at se, om man kan gøre et eller andet her. Jeg fik den op, tror jeg. Jeg tror, man skal hive den her strimmel rundt, Sofia. Prøv at se. Må jeg? Jeg tror, du skal hive den strimmel. Jeg vil. Au. Man kan ikke. Den er meget svær. Se. Der er sådan nogle... Ja, man kan tæppe slikkepinden. Ja, det gemmer vi til i morgen, ikke? Vi skal også have noget til i morgen. Ej, Malle fik den op. Jeg er spændt på, når du tager en bid af dit første tyggegummi tennisbold der. Hvad dufter det af? Det dufter bare af appelsin på dig. Det
Det dufter sådan lidt af lemon. Citron. Måske smager det. Det kan godt være. Det kan være, man kan lave store bobler. Jeg smager citronkage. Det er sådan en citronkage. Prøv at smage, det smager godt. Du kan få et af Amalie, og så kan du give dig dine til Amalie i morgen. Må hun få et af dine med alle nu, den er åben? Så giver vi hende et. Kan du noget sammen for at give hende? Det får du, når vi åbner den i morgen, ikke? Så. Dufter det ikke lidt af citron? Au. Au. Men meget hård. Ikke for meget. Jeg synes, det der er sejt, det er, at det ligner tennisbolde. Og se. Er der i? Der er ikke noget i, er der? Jo. Nå. Og se. Mm. Er det pulver? Der er ikke noget i, skal? Jo, der er sukker. Nå. Og er sur. Det er surt, eller hvad? Nå, så kan du hælde sådan noget surt noget ud i morgen. Jeg er spændt på, om hun kan lave en stor boble lige om lidt. Øv. Hvad er det? Det er det sure. Nå. Prøv at smage. Uff, for pokker! Ej, jeg kalder lige på Thomas. Jeg kalder på din far. Thomas, du er nødt til at gå mere. Seriøst, jeg har aldrig smagt sådan noget surt noget. Det var som at få en sprøjt citron i munden. Hvordan kunne du tage det sure i munden, Malle? Jeg har lige spist af det. Sofia, jeg skal hælde det ind i munden på den. Thomas, kom. Jeg har lige prøvet, og jeg lover dig, at det er ligesom at få sådan en sprøjt citron ind i munden. Sæt den ned på hukskab. Og så, du skal åbne munden rigtig højt. Hæld det helt ned. Skal jeg det i munden på ham? Uden at tage tyggegummiet. Prøv at smage. Jeg har lige spist. Det er simpelthen så surt. Ej, hvad er det surt som citrontræ. Det er da gode, hva'? Nej. Det var godt, I fik tre af dem. Ej, er det ikke surt? Jo. Vi var fire. Ja, fire? Nå, okay. Så god fornøjelse med dem. Tak for det. Det var dejligt. Den gemmer vi også til morgen, ikke? Hey. Noget skal vi have. Far også vil lave aftensmad, ikke? Det er jo fredagsslik. Det er faktisk til morgen. Det er jo fredagsslik. Vi tyvstartede bare lige lidt. Nå, Malle, må jeg se, om du kan lave en boble? Sofia, kan du putte tykker med i munden? Nu tror jeg ikke, det er surt mere. Hvis du skulle prøve at lave en stor boble. Nå, det vil hun ikke. Mm. Er det svært, Malle? Mm. Hvorfor det? Men tager du ud og så mæs her? Er det svært? Nej. Jeg har prøvet. Du plejer at gøre. Men det er lidt surt, ikke? Ja, men jeg fik alt det sure. Du fik alt det sure i munden. Puh, jeg må synes, det var meget surt. Sofia, må jeg lige se dig? Må jeg godt få det tykker med, hvis ikke du vil have det? Mm. Må jeg få det, Malle? Nej, og nu kom du hård på, tror jeg. Nej, det gjorde det ikke. Skal jeg tage det? Mm. Det er lidt sur.
Det er faktisk i dag. Nu kan du, Malle. Jeg kunne også smage det. Det er svært, ikke? Matrop, hold da. Kom over til mig. Du var ikke med vilje. Kom da. Hun vil lege. Ja, Krista, du må godt slikke. Slikker hun, fordi du smager nok af citrontræ. Så du, jeg kunne med det? Det var... Prøv at se mig med det. Man skal bare øve sig i at stå bobler. Nå, Malle, nu slukker jeg videoen. Kan du sige hej, hej? Hej.